du lov? Men det gav mig. Hvad løb for helvede? Jeg tror, helikopteren! Wait, what? Hey, Bo. Nej. Knuckle. Åh. Pas på! Hvad? Det der sorte fly der, Bo, hvis du kigger op, det ser sådan lidt troende ud. What the fuck? Jeg vil styre dig op! Hva? Nej. Åh, oh, fuck! Fedt, er du?